og velkommen til episode 5 i den her serie. Serien er begyndt at blive lang, synes jeg. Og der er min dealer Benji. Hej Benji. Og altså i den her episode filmer jeg den samme dag, lidt der hvor jeg filmede episode 4. Men den er kommet ud, når jeg har uploadet den her. Så ja, i episode 4 så hende her lige en dur. Lidt water. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad jeg har tænkt mig at lave i dag i spillet, men jeg har ikke nogen sådan planer. Nå, nu er ikke mere vand. Jeg behøver ikke engang at vande, fordi det her det er det sidste. Jamen, Mrs. Ming, du snorker. Og du larmer, Mrs. Ming. Nu kommer du lige med mig her. Og hun er lige kickflip ud over lige døren. Og Benji, har du nogle penge til mig, Benji? 72. Benji, vi er rige. Men $72, så det er ikke så meget. Ja. Which Benji help is remember to move spark? Okay, det gider jeg ikke at læse. Purchase a mixing station from the hardware store. I'm sure. Oh my god. Danny Damani. Eller Dan Damani. Jeg køber lige noget sojo og noget det der. Noget mixing station. Nå. Det kan ikke være i mit inventory. Og så smider jeg en gammel plastikpose. Hvad hæver den til? Har jeg overhovedet plads til den der mixing station? Ja, det ved jeg ikke. Hun vil godt stå her. Men altså, hun må da godt snart stå op. Hun ligger og siger. Go to the gas mart. Det kan jeg ikke huske hvad. Det prøver jeg lige at finde. Så klipper jeg til, når jeg har fundet det. Okay. Jeg fik fundet stedet. Jeg har købt noget chunk. Noget donut og noget baseball bat, skulle jeg til at sige. Noget bananer. Og så skal jeg mixe det sammen med mit produkt. Og så bliver det måske dyrere. Jeg lavede en mega god mix i mit andet playthrough, som der gav sådan $400. Men det var ikke med weed. Det var med et andet produkt. Så hvis jeg propper det der i og det der i, og så jeg gør sådan der og sådan, og boom. Sådan der, så kaster jeg den. Hallo. Start med mix. Har jeg 10? Ja, det har jeg. Så kan jeg package her i. Og det er færdigt. 46. Så mixer jeg den lige med noget andet. Det er donuts. Altså hvis jeg husker rigtigt, så nogle af de der produkter, de har nogle... Altså jeg siger bare nogle ekstremt mærkelige navne. Det er færdigt. Sådan der. Så har jeg lige 10 her. Ja, prøv at se. Det der jeg mener. Ultra piss. Så tager jeg lige noget banan og noget ultra piss. Sådan der, så mixer jeg det. Så snak med onkel Nilsson på telefonen. Onkel Nilla! Eller Nilsson. That's your first mix done there. A wide range of different ingredients with unique effects. When I think the value of your product differently. Keep trying
trying different mix receive. Oh my god. And you'll be able to make some serious valuable products. Okay, jeg gider ikke så. Nej! Sådan her. Ja, okay, nice. Nu kan jeg få biler og boliger, men jeg er alt for broke lige nu. Og min... Aspen Death. Ja, det er så nemt et produkt at lave, men jeg fuckede det faktisk lidt op. Så det var ikke lige særlig godt. Skal jeg lige selv prøve at ryge det? Hvad sker der? Oh my god. Hvor har jeg fået et kæmpe hoved? Oh my god. Det var sådan en sjov mix. Jeg har fundet ud af, hvordan jeg skal se ud, når jeg tager mit billede til episoden. Skal jeg stå sådan her eller sådan noget? Yay. Okay. Hallo. Hey. Oh my god. God. Har min dealer nogle penge til mig? Vældig. Tager lige lidt tilbage. Okay. Altså, hvis politiet ser mig, så må de tænke, hvad sker der her? Altså. Okay, men jeg får lige snakket med nogle af de der folk, og så kommer jeg tilbage. Okay. Nu har jeg fået en ny quest, der hedder Need the Green. Jeg skal have skaffet $10,000. Jeg ved egentlig ikke helt hvorfor, men det er jeg bare nødt til. Så nu skal jeg løbe rundt. Men jeg tænker, at jeg gør lidt offline, mens jeg ikke filmer. Sådan at jeg sådan, at i næste episode, at jeg faktisk sådan har noget at vise. Sådan jeg ikke bare sådan, penge, nice. Men altså, jeg tænker sådan, at den her serie bliver 15-20 episoder lang. Fordi at jeg synes, det er et sjovt spil, og det er et fedt spil, altså. Det er det. Det er et spil, jeg kan bruge flere timer i. Altså, jeg har næsten allerede 50 timer i det, men jeg tænker, at jeg slutter den her episode her. Og vi ses næste gang. Hej og velkommen til den her video. Det her, det er episode 4 af Sketch of One. Så vi er begyndt at komme videre i spillet. Jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede helt i episode 3. Men der er ikke sket så meget, men altså, nu kan jeg unlock min dealer, som der hedder Benji Coleman. Nu planter jeg lige noget. Men jeg håber, at I kan lide den her serie. Hvis I vil vise mig, at jeg skal lave mere, så må I godt huske at like og subscribe. Det vil gøre mig glad. Så nu kan jeg lige løbe over og snakke med Benji. Nej! Oh my god! Jeg har forresten en Faxe Kondi, ligesom jeg havde i første episode. Den her gang, der prøver jeg at lade være med at vælte den og spille ud over det hele. Det er Benji. $500.
dollars. Sådan der. Jeg ved ikke helt, hvad det var. Men det var det. Det var Okay, donner. Det er donner. Hvis man lige kunne høre på mig, så var jeg meget overrasket. Ej, shit. Fordi at jeg lige fik 5 af mit produkt tilbage. Okay. Jeg kan ikke finde den person, jeg leder efter. Nå, det er okay. Nå, hun er ikke hjemme. Boom. Hvad hvis jeg lige prøver at sælge noget til Mrs. Chang? Nej, det er Mrs. Ming. Vil du have en free sample? Hvis du ikke kan lide den, så spiser jeg dig til morgenmad. Tak. Kan jeg ofre dig en dealer? Hvor meget vil du give? Jeg giver dig 3. Du får den lidt billigere. Ja, tak. Kan jeg ikke lige... Jeg vil lige have mit produkt tilbage. Yes! Okay. Nej, sorry, Mrs. Main. Shit, hvor er han? Jeg tjente $104. Du har stået her hele natten, Mrs. Mink. Dø! Jamen, kan du ikke bare lade mig være? Nu kan hun jo se, hvad jeg laver. F dig, man. Nu tager jeg dig. Jeg tror, hun er lidt træt. Jeg giver hende. Nu så tager den en lille lur. Sådan der. Så klipper jeg lige mit produkt. Okay, hun ligger så og siger om i baggrunden. Okay, 2 sek. Jeg laver lige en timelapse af og packager alt produktet. Okay. Så har jeg lige fået pakket alt produktet. Så nu løber jeg lige over op til min dealer. Og så siger jeg, hvad så der, Benji? Skal du ikke lige have noget med 10 OG Kush? Er der noget? Benji. Der. Okay, så tager jeg lige. Sådan der. Assign lige 3 customers. Du kan få Donna og Chloe og Sam. Ham der. Og Mrs. Ming. Så har du fået et par customers. Ej, jeg vil lige være min sodavand nu. Hej Kyle. Oh my god. Nu er han broke. Okay. Okay. Jeg laver lige en timelapse af, at jeg løber rundt og kollekter nogle penge, og så slutter jeg snart videoen. Okay, jeg er lige kommet tilbage. Og jeg har fået solgt, eller jeg fik solgt lidt. Og nu har jeg tænkt mig at lige snart slutte episoden. Lige efter jeg har gjort det her.
Nå, hun lægger støj her. Okay. Så nu har jeg tænkt mig at slutte episoden her. Hej.